Anders, det bliver set nederlag på 25-29 til Skanderborg. Hvordan ser du kampen? Jeg synes i virkeligheden, det er langt der vejen af en lige kamp. Jeg synes også, vi sådan får sat vores aftryk sådan, i første halvleg rigtigt, der hvor vi gerne vil. Men anden halvleg bliver sådan, specielt mod afslutningen, præget af lidt for mange personlige fejl. I er med helt ind til 10 minutter før tid, og så stikker Skanderborg lidt fra. Er det rutinen, der gør forskellen her? Altså, de har spillet nogle flere ligakamp på deres hold. Ja, det kunne godt være en af begrundelserne på det. Jeg synes egentlig, vi har nogle lidt dumme beslutninger, og er lidt uheldige på nogle situationer, som vi skal løse bedre. Og det gør, at Skanderborg måske lige får det der mål eller to, som gør, at vi stresser spillet lidt til sidst. Og det kan godt være rutinen, der måske er vigtigt at spille lidt ind der. I har Nordsjælland på fredag på udebane. Hvad bliver det for en kamp? Det bliver en svær størrelse, det ved vi godt. Altid svært at sådan skal ud og spille efter en lang bustur. Det positive er, synes jeg, at vi får hævet spillets niveau fra vores kamp mod Sønderjyske her forleden. Og så har vi spillet lige op i Nordsjælland i træningskampe, så nu ser vi, hvordan vi får samlet op på tingene og får trænet godt her i ugen, og så tager vi til Nordsjælland og ser, om vi kan tage et point derovre. Tak for det.